At leve med diagnosen angst grænsende til psykose er et af omdrejningspunkterne i forfatter Pablo Lambias 416 sider lange personlige fortælling Montelema, som består af en lang række lyriske digte. Vi skal kunne se på og lytte til patienten som et helt menneske med et ofte kompliceret følelsesliv. Han beskriver blandt andet, hvordan ingen steder føles som helle, og at han tror, at andre mennesker kun tænker negativt om ham. Montelema er nok ikke, hvad de fleste umiddelbart vil forvente at finde på en pensumliste for medicinstuderende. Men det er ikke desto mindre tilfældet på kurset Narrativ Medicin, som nu har kørt 2 semestre på Syddansk Universitet, STU, i Odense. Hvordan går det? Mange unge kæmper med angst, men alligevel er det et tabu for mange. DR spørger i maj måned, hvordan det går med angst. Hvorfor er angst et tabu? Hvordan opleves angst? Hvordan kan angst bekæmpes? Det skønnes, at 350.400.000 danskere kæmper med en eller anden form for angst, Sundhedsstyrelsen, Psykiatrifonden. En stor del af dem rammes allerede i teenageårene, og mere end hver tredje ung med angst holder det for sig selv, Psykiatrifonden. Skriv til os på hvordangårdet@dr.dk. Vi har brug for læger, som vil mest muligt lægefagligt, men det kan selvfølgelig ikke nytte noget, at de ikke kan andet, siger Anders Juhl Langs Scheidel Rasmussen, som er adjunkt ved Institut for Kulturvidenskaber og ansvarlig for narrativ medicin. At lytte opmærksomt kurset, som nu er en obligatorisk del af medicinstudiet på STU, er inspireret af positive erfaringer fra udlandet, særligt i USA og England. Sammen med en række andre kurser skal det være med til at sikre, at de kommende læger kan bevare blikket for det hele menneske i en presset hverdag med stigende fokus på ny teknologi og dokumentation. Læs også, angstramte unge hjælper hinanden med at håndtere de mørke tanker, de skal kunne se på og lytte til patienten som et helt menneske med et ofte kompliceret følelsesliv, og i det hele taget kunne forholde sig til mennesker med en anden social baggrund end deres egen. Han forklarer, at formålet med at bruge skønlitteraturen er at give de studerende større forståelse for, hvordan det opleves at være alvorligt syg, og så skal kurset også sikre, at de studerende bevarer den empati med patienten, som forskning ellers viser, at de har tendens til at miste i løbet af deres uddannelse. Svært ved at bevare empatien skønlitteraturen kan ifølge Anders Juhl Langs Scheidel Rasmussen være med til at give de kommende læger en bred livshorisont, som de ideelt set bør have for at kunne forholde sig til mange forskellige menneskers fortælling om og oplevelse af sygdom. Litteraturen er også med til at udvide de lægestuderendes ordforråd, fordi forfatterne har et stort, fleksibelt og bevægeligt sprog, og med tiden overtager man dette som læser. Især hvis man skriver i forlængelse af sin egen læsning, for så gør man sit passive ordforråd aktivt, siger Anders Juhl Langs Scheidel Rasmussen. Han forklarer, at de studerende i løbet af kurset også deltager i skriveøvelser, hvor de skriver deres egne livserfaringer og refleksioner over den læste litteratur ned. Det har mere været et redskab til at få en mere holistisk opfattelse af, hvad det vil sige at være menneske. Lægen som et oplyst og holistisk menneske, 22-årige Christian Mæsner Trylsen, er en af de studerende, som for nylig har fulgt det 6 uger lange kursus. Han betegner sig selv som en typisk ung, der ser flere film og serier og lytter mere til podcasts, end han læser skønlitteratur. Jeg har altid set læger som oplyste og holistiske mennesker, nærmest sådan nogle renaissance-mennesker, der bør vide alt muligt, også om kunst og kultur, siger han. Kurset Narrativ Medicin har nu været en obligatorisk del af medicinstudiet på Syddansk Universitet i 2 semestre.
Copyright Michael Yde Katballe, Christian Mæsner Trylsen synes derfor, at narrativ medicin giver god mening. Selvom han oplevede, at der var stadig er plads til forbedringer af kurset. Med selve hovedbudskabet om, at der ligger noget sundhedsfagligt relevant i den fortællinger, som mennesker bærer rundt på, synes jeg er fantastisk. Og kurset har virkelig potentiale til at blive prikket over i'et på uddannelsen. Uddrag fra Montilema spekulerer på, om jeg er rask. Hvad er forskellen på syg og rask? Jeg er ikke fuld af uro. Det er ikke uro på samme måde. Jeg trænger ikke til trøst. Jeg trænger ikke til nogen favn, som jeg kan græde ud ved. Jeg gør kvinderne urolige. Hvad skal jeg bruge dem til? Hvad skal de bruge mig til? Denne lunkne pas, siger han. Denne vand sig selv nok, som man kan kalde det. Jeg aner ikke, hvad det er. Er jeg rask? Er jeg syg? Jeg spørger ikke til det. Det er løgn. Selvfølgelig spørger jeg til det. Jeg spørger og spørger og spørger og får ikke noget svar. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvis vi som læger går ind og møder mennesker i øjenhøjde med medmenneskelighed og empati, så er der større chance for, at patienterne følger en eventuel behandlingsplan, og det kan betyde bedre resultater, siger Christian Mæsner Trylsen. Læs også, forfatter i opfordring til unge, giv dig selv et frikvarter fra virkeligheden at lytte opmærksomt. Forfatter Pablo Lambias fortælling om sin egen angst er en del af de studerendes pensum, fordi den netop er en personlig fremstilling af angstsygdom. Han mistede kontakten til sig selv, som den han var før sygdommen, gik til behandling hos psykiater og psykologer, tog medicin og så videre, forklarer Anders Juhl langs Shadel Rasmussen. Teksterne er skrevet meget hårdt og utilsløret som en slags dagbogsnotater. Og det er jo en måde at finde et fint mærkende sprog og en litterær genre til den her sygdom, der næsten ikke kan beskrives med ord. Kommunikationen mellem læge og patient er ekstra vigtig, når det drejer sig om psykisk sygdom, fortæller Anders Juhl langs Shadel Rasmussen. Psykiske lidelse er svær at diagnostisere, fordi symptomerne ofte ligger i en gråzone mellem det raske og det syge. Det er vigtigt for unge læger at opleve, hvordan litteratur kan indeholde uhyggeligt præcise beskrivelser af forholdet mellem det raske og det sygelige. Ved at læse tekster som den her, tror jeg bedre, at de forstår forskellen mellem de to kategorier, og hvordan de genkender sig selv i fortællingen. Angst er jo et grundvilkår for mennesket. Beskrivelsen af den svære tilstand mellem det syge og det normale er også noget af det, Christian Mæsner Trylsen bedst husker fra de tekstuddrag fra bogen, som de læste på kurset. Bogen skildrer meget fint virkeligheden mellem den kliniske diagnose, om prøvesvar og spørgeskemaer, og så den menneskelige opfattelse af sygdommen. Den er en selvrefleksion over det at være syg i samfundet, og forfatteren rejser fint spørgsmålet om, hvorvidt det er ham eller hans omgivelser, der fejler noget, siger han. Christian Mæsner Trylsen er en af de studerende, som har været igennem narrativ medicinkurset på STU. Træne og vedligeholde læsningen. Christian Mæsner Trylsen fortæller, at narrativ medicin ikke har medført, at han nu læser mere skøn litteratur, men han har alligevel fået noget ud af det, mener han. Det har mere været et redskab til at få en mere holistisk opfattelse af, hvad det vil sige at være menneske. Og det har helt sikkert inspireret mig til at være åben over for at undersøge det nærmere. Indtil videre er narrativ medicin kun et 6 ugers obligatorisk kursus på medicinstudiets første år i Odense, og samtidig et valgfag på en række andre af STUD sundhedsfaglige kandidatuddannelser.
men Anders Juhl Langs Shadel Rasmussen håber, at det med tiden kan udvides med et opfølgende, valgfrit kursus sidst i uddannelsen, så kunne nogle af de studerende vende tilbage, forfine og videreudvikle de narrative og sproglige kompetencer, vi arbejder med gennem læsning og skrivning. Man kan ikke bare sige, at nu har man læst skønlitteraturen om sygdomme, og nu kender man den. Det er snarere en kunde, man hele tiden skal træne og vedligeholde, for at den ikke risikerer at forsvinde igen,